Cut. No more. Jeg prøver at komme hjem så meget jeg kan. Det er nok gennemsnitligt 5 gange om året. Hver år sommerferie. Hver år halve børnene hjem. Og hilse på familie og hang out og så videre. Så altså, jeg har været hjemme i 3-4 uger i år. Vi er på rejse tilbage i tiden. Her på hjørnet, du. Jamen, okay. En bygning er der endnu. Tilbage til starten af 80'erne, hvor Metallica med danske Lars Ulrik er det nye store navn i amerikansk heavy rock. Hjørnet er Strandlods vej og Øresunds vej. Helt på Amager. Dejlig Amager. Og længere tilbage til 8. klasse, hvor tiden går med tennis og trommer og på at gå til konfirmationsforberedelse. Vi sad foran præsten der, og han gik så hele holdet igennem og spurgte os alle sammen meget seriøst. Og ikke dumme svar, ikke brandmandssvar. Og gik hele holdet igennem og spurgte, hvordan kunne vi selv se os i fremtiden, i de ældre år. Og da han så kom til mig, så sagde jeg ved ikke, hvad og hvor jeg ender. Jeg ved, at jeg ender ikke bagved et arbejdsbord. Jeg ender ikke i et kontor. Jeg ender i et sted, hvor jeg bevæger mig hele tiden. Og det havde jeg jo så ret i. Lars Ulrik er kun 17 år, da han flytter til USA i 1981. Planen er ikke at spille trommer. Lars Ulrik vil forfølge sin drøm om at blive professionel sportsmand. En tennisstjerne så stor som sin far, Torben Ulrik. Altså, jeg er jo Ulriks familiens sorte får, fordi jeg er jo den første, der ikke er. Altså, selv min fætter Stein, han fik det jo faktisk op at gøre. Han blev Danmarksmester i dobbelt eller sådan noget. Og, altså, han kunne godt spille. Han kan stadig give mig en røvfugl. Heroppe kan I se Messiaskirken, det var den jeg snakkede om, hvor jeg gik til præst. Der lå 8 røde grusbaner. Det lykkedes aldrig for Lars Ulrik at slå sig igennem som professionel i familiesporten tennis. Problemet var, at jeg aldrig rigtig blev stor. Ved siden af nogle af de der andre, Michael Mortensen og Peter Bastiansen og Sten Danisgaard og så videre. Søren Højberg, du! Hej! Her indhenter fortiden Lars Ulrik på HIK's træningsbane. Søren Højberg er en gammel ven af familien og en veteran i dansk toptennis. Hyggeligt at se dig. Hyggeligt at se dig, gamle ven. Jeg så middag med Jørgen i går. Hvis du føler, du er blevet gammel, så kan jeg fortælle, at jeg fyldte 75 i forgårs. Og jeg kan huske, at vi var inde med ørepropper og hørte dig inde i forum. Kan du huske det? Ja. Dejligt at se dig. Ja, lige måde. Så godt. Og så har Søren Højberg en gang, da Lars Ulrik var 10 år, reddet hans liv i HIK's klubhus. Ja, vi stod og delte en pose piraters inde i omklædningsrummet. Så fik jeg sgu en af de der piraters galt i halsen. Og den sad virkelig fast inde i halsen. Så han er en stor mand, som vi kunne se, og han var... Altså, jeg var en lille lort på det tidspunkt, men han blev nødt til at vende mig om. Så han havde mig faktisk, han holdt fast om begge mine ben, og stod så og bankede på min ryg til den der piraters fløj ud af halsen. Han redde mit liv. Så ofte kom vi ned lige sådan et kvarter efter kl. 24. Og så gik vi ind, og så havde vi alle indendørsbanerne til os selv. Så det var sådan full time hernede, det var det altså. Hvis ikke jeg var over i skolen eller hjemme, faktisk i 70'erne, det var her, I kunne finde os. Så er jo altså på en måde sådan lidt jokenlig, altså det sorte får, der er den første, der ikke ligesom fik det ført videre, men altså det er okay. De har tilgivet mig resten af uret holdet. Lars Ulrik bliver ikke en ny Torben Ulrik. Til gengæld møder han denne mand, James Hetfield, i Los Angeles i 1981. Lars Ulrik har sat en annonce i en avis, trommeslager søger band.
Sammen med James Hetfield danner han Metallica, der bliver det største navn nogensinde i heavy metal. Let's go this way. Men hvis vi vil finde metallens rod, må vi søge længere tilbage. Vi skal til København, midt i 70'erne. Lars Ulrik er på jagt efter et af sine tidlige ungdoms pejlemærker. En nu for længst nedlagt pladeforretning i en sidegade til Strøget i København. Og man gik ned ad trapperne der, så begyndte så at suge maven. Og så, nu skulle vi ind, og nu vidste vi ikke, hvad vi kom ind. Og så prøv at se det her band fra England, der hedder Saxon eller et eller andet. Og så stod man der med hovedtelefonerne og hørte det der og blev... Det var virkelig det, der fik mig til at blive helt beat af musik og heavy rock. Nummer 85 i den her opgang her, op på anden sal der, der lå Sweet Silence Studio. Der lavede vi to plader, Ride the Lightning og Master of Puppets. Så efter at jeg... Hellerup-drengen og HK og alt det der var blevet smidt væk, og... gået tabt. Og efter at jeg havde rendt rundt ind i Bristol Music Center inde på Strøget der og købt heavy plader. Bristol Music Center, det var før du havde alle de der kæmpe Virgin og HMV forretninger og alt det der. Der havde du Bristol Music Center. Da jeg så endelig fik dannede det her band i USA, så kom vi til Danmark i 84 og 85 og lavede to plader der. Ni år. Så lille var Lars Ulrik, da han var til sin første koncert. Det var Deep Purple i KB-hallen. Det tændte ham på heavy rock og trommer. Og i Bristol Music Center blev ekspedienten hans store idol. Den legendariske Ken Anthony arbejdede nede i kælderen. Det var ham, der stod for heavy rock afdelingen. I 1979-80, da alle tingene begyndte at ske over i England med Iron Maiden og Def Leppard og Saxon og Motorhead, der var det så ham, der styrede af det. Han importerede alle pladerne ind. Og så det var der 2-3 gange om ugen, så var op på Estoet, her op station, ind til Vesterbro, ind og stå inde i Heavy Metal Heaven. Altså hvis I går lige her mere hurtigt, så kan du se her. Lige hernede i den bygning, dernede med røde tag, der er Merciful Fate, der var øvelokale for Merciful Fate og Artillery og nogle af de andre heavy bands i midt af 80'erne. De havde øvelokale lige ned den port der. Så vi øvede sådan lidt der og var nede og drikke bajer med Merciful Fate og Artillery og alle de andre heavy drenge og så videre. Så det var ground zero for den danske metalkreds her i midt af 80'erne. Det var lige nøjagtigt på det her hjørne, du. Øresundsvar og Strandlodsvar. Jeg må ikke sige det her til nogen. På et tidspunkt, jeg hørte nogle forskellige ting over i min fars musikværelse. Og jeg kunne faktisk godt, jeg var lidt betaget af Bob Marley. Så jeg var inde en dag med idolet Ken. Og sagde, jeg faktisk også var interesseret i en Bob Marley-plade. Så blev han meget sur på mig og sagde, at det er sådan noget, måtte jeg ikke høre osv. Vi kørte om natten, arbejdede om natten. Så Metallica kom ud her på en af de her sideveje og spiste stegt flæsk og persillesovs og danske delikatesser fra fru Pernille der. Og så kom vi så herover og indspillede hele natten lang.